Vi er så let på virkelige. En sætning, et ord, en lyd, kan være nok til at plante en besked i det underbevidste. Over hovedet på mig hænger en kiste med et lille brev i, jeg har skrevet. Jarl, jeg kommer til at plukke blade af den her rose. Du skal bare sige stop. Hvorfor har vi ikke ham i ørene? Stop. Vil du have den her med? Altså fire. Fire rosenblade. Nabia, ja. Kig godt på rosen. I hvilken dansk by tror du, den er plukket? Tror jeg, den er hvad? Tror du, den er plukket? Kolding. Kolding. Men Nabia, det lyder sjovt, ja. Men du har ret. Ja, det var det jo derfor, jeg siger Kolding. Cecilie, tag rosen en gang. Okay. Og duft. Hvilket drengenavn kommer du til at tænke på? Alvin. Alvin. Du må beholde rosen. Du har gjort det helt perfekt. Og alt det her der føltes som frie valg. Ja. Men Peter, du har måske allerede regnet ud, at intet af det her var tilfældigt. Det har jeg overhovedet ikke regnet ud. Nej. Men jeg tror, at det var det nok ikke, når du siger det. Nej, det var det. Tror på alt, hvad du siger. Det var det. Jeg stoppede ved 4. Mm. Ja. Nabia fornemmede byen. Kolding. Og så Cecilie duftede navnet Alvin. Ja. Inden vi gik i gang, forseglede jeg et lille brev. Ja. Kan vi få kassen ned? Og vil du komme med herop, Peter? Det skal jeg love dig for, jeg vil. Hold dig på tøjet. Inden i kassen ligger et lille rør. Der ligger et lille rør. Med en lille besked i. Ja. Kan jeg få dig til at læse højt for os alle sammen? Ja. Det vil jeg meget gerne. Tak. Jeg folder det ud. Kære Peter. Hvis alting her til aften er gået som det skulle, så ligger der lige foran Jarl præcis 4 rosenblade. Nabia gætter på Kolding. Cecilie tænker på Alvin. Nej. Kærlig hilsen. Mads. Jeg går højt brede. Jeg går ned igen. Tak. Ej, jeg dør. Nej, jeg er helt rørt. Se lige her. Nej. Det er... Ej. Ja. Det var vigtigt. Ej, men altså... Mads, hvad sker der? Mads. Jamen, præcis. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvor er det sindssygt, altså. Jeg forstår, fordi... Nej! Ja. Vi skal tale om det! Ja, vi er nødt til at tale om det her. Til generalprøven. Vi bliver nødt til at tale om det her. Til generalprøven, der var det... Jamen, 5 blade. Det var, det var Odense. Seks blade, Odense og navnet Søren. Det vil sige, du har plantet fuldstændig nye ting i dommernes hjerner. Jeg er rystet! Er det fordi, vi er særlig nemme? Jeg er nødt til at gå ud og få noget vand. Og jeg er 4 domme for lov til at sige, hvad I har at sige til Mads. Ja. Vi starter med dig, Nap. Må jeg ikke godt starte? Jo, Cecilie. Selvom jeg har mundlam. Jeg blev decideret rørt. Jeg synes, det var sådan fuldstændig overvældende, at du spotter altså, navnet Alvin. Ikke? Det er heller ikke sådan bare sådan et helt standard navn. Du ved, ikke i top 100, tror jeg. Kæft, jeg knækker i munden. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er vild med dig. Jeg får lyst til sådan en sit-down session, hvor vi bare sådan leger videre bag. Altså, okay. Ro på. Ja, ro på. Nej, ro på. Forblivet. Leger den her leg videre, fordi det er fuldstændig mindblowing. Altså, ej, hvor er jeg glad for, at du er her i dag. Ja. Ej. Jeg var så imponeret over dig til auditionen, og jeg har virkelig glædet mig til at se dig igen. Og jeg har sådan glædet mig til at se, om du kunne netop tage dit skridt videre. Og altså, det har du, Mads. Det er helt sindssygt. Jeg tænker på sådan noget Darren Brown, du ved, som er en mentalist fra England, der har sit eget tv-show. Og jeg synes, Mads, at du skal have dit eget freaking tv-show. Det skal du jeg da også. Jeg sidder hver onsdag, eller jeg er helt enig. Og kigger med, fordi... Altså,
Og så er du 20 år. Du er 20 år og helt fantastisk. Og jeg vil sige, altså apropos det vi snakkede om tidligere med, hvem har man lyst til at se igen og igen? Hvem kan, du ved, hvem kan komme med noget nyt hele tiden? Det synes jeg, du kan. Jeg vil gerne betale penge for at komme ind og se et fuldt show med dig, Mads. Yes! Altså. Det vil jeg fandme også. Jarl! Jeg vil spare sammen til. Jeg vil sige... Der er noget, der hedder herskerteknikker, tror jeg nok. Og det er noget med, at man kan manipulere med psyken. Jeg ved, Putin er rigtig god til det. Han er kommet rigtig langt med det. Du er det på en lidt venligere måde, men ja. Du kan noget af det samme. Det er en ret uhyggelig teknik. Men man kender det godt lidt, fordi det er det samme som at sige til et barn, hvis du ikke spiser din mad, så får du ikke is. Så laver man et nyt mindset op i hovedet på dig. Men hvad jeg lige mener her og nu i aften, det har jeg skrevet her på min blog. Og det skal du fortælle mig, hvad jeg har skrevet her. Nej, du lægger fælder. Nej, det er... Du er dybt jeg vil gerne, men det er et familieshow. Okay. Yes. Yes. Jamen altså, jeg er helt enig med Nabia. Du skal have dit eget tv-show. Tænk, hvad du kan gøre ved andre mennesker. Vi lever jo alle sammen i et hersker-slaveforhold med dig. Okay. Altså på en eller anden måde. Okay, du kan jo få os til hvad som helst, for helvede. Altså, det er jo vanvittigt. Det er vanvittigt. Du, jamen, nej, jeg er super imponeret. Ja. Mere af dig, ja. Ja. Tak skal du have. Ja. Ses. Godt, tak. Det bliver godt, det her.